Jeg har altid bare gået til håndbold og fodbold. Og ridning lidt, men det var kun i en uge eller sådan noget. Man kommer langt på at være smilende og være glad. Jeg tror, at jeg virkelig havde høje forventninger til mig selv og drømme om, at jeg virkelig gerne ville det. Hårdt arbejde og god energi og fight, det er, hvad jeg bidrager med. Så jeg håber selvfølgelig, at vi bare går ind og giver den fuld gas og spiller en kanon slutrunde, og så må vi se, hvad der sker. VM håndbold fra 1. til 17. december på DR.